sammen, alle sammen. Også de andre omkring der. Jo. Tag et godt billede til Rema. Ja. Og sige, det er jo debuten. Ja. Mange kampe, det er 7. Og vinderne af Guderslev i uge 10 ved Hornbæk. De vinder i streetfodbold og i statuette. Vi giver lige holdene et rigtig stort klap. Hold lige om så er vi klar til at spille U12-turneringen. Den første kamp, som starter lige om lidt, er mellem Redvalling